Nu starter anden del af min mission. Kasper, hack dem lige. Så kan vi starte den derfra. Ja, det skal jeg nok. Jamen søs, hej. Og grønlænder, skal jeg hacke jer eller hvad? Hvis du hører mærkeligt lyd, så er det mit hackerprogram, der går i gang. Sådan, det var dit CPR-nummer, der kom der. Næste. Okay, hvad er det så, mit CPR-nummer der? Hvis du har mit CPR-nummer, så prøv lige at sige det. Jamen, jeg er i gang med at hacke dit bankkonto nu. Hvis du hører kattelyd, så er det fordi, jeg er i gang med at få det. Kattelyd. Jeg har så tydeligt i bank. Åh, ja. Nu begynder jeg at hacke videre. Du hører kattelyd. Åh, nu er det adressen, jeg er i gang med at finde. Så er den også hjemme. Og næste del. Det her, det er det, der kommer til at involvere en meget personlig ting, du har meget kært. Det vil sige din sparebog for Fætter BR. Hvis du er en høne, så er det fordi, jeg er i gang med at tage alle dine sparemærker. Hacking even deeper now. Nu er jeg i gang med at hacke din DNA. Når du vågner op i morgen, så er jeg hacket om til en bænkebider. Det glæder jeg mig fandme til at se. Og du ligger krøllet helt sammen i sengen, og så kommer dine forældre ind for at vække dig og tænker, hvad fanden er det, der ligger der? Så tager det og kaster det ud i skoven, så skal du leve resten af livet som bænkebider. Men ja, nu har du allerede mistet, jeg ved ikke, mange personlige oplysninger, plus din samlebog for Fætter BR, så... Den Ninja Turtles, du lige har manglet tre mærker for, det kan du sgu godt sige farvel til. Det er der mange grindevaler? Ølle, er der mange grindevaler på Grønland? Jeg er sorry guys, jeg har aldrig nogensinde været på Grønland, så jeg kan desværre ikke svare på de her spørgsmål. Hva? Du kan sgu da ikke være grønlander, og så aldrig være på Grønland. Han er forrådet hans eget land. Jeg har aldrig været på Grønland. Hør her, søde venner, det er Machine, der er fucking grønlænder. Ah, det siger de alle sammen. Skal vi så prøve at hacke deres telefon? Hvad er dit nummer? Hvad er mit nummer? Ja. Er du sikker? Jeg ringer til det lige med det samme. Jeg gør det. Skulle du have nummeret? Hvad var dit nummer? 47. 47. 72. 72. 45. 45. 75. 75. Jeg har lidt på fornemmelsen, det her ikke er dit nummer. Hej. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Perfekt, tusind. Den er ikke også, det er 100% ikke dig. Kylling eller burger? Det var Rebe Tusind, var det ikke det? Nej, jeg gav ham et nummer til et pizzeria, der er her i min by.